Lars, tror du, det bliver en hård kamp for at komme op og score mål i morgen? Jeg tror, at det bliver svært, som det altid er mod Brøndshøj. Brøndshøj, det er et hold, der spiller med hjerte og har den helt rette indstilling i kampene og altid går 100% ind i alt og dueller. Og så vi har svært ved at skabe chancer mod dem sidste gang, så det tror jeg, det bliver lidt igen. Men vi har øvet nogle forskellige ting, som jeg håber virker i morgen. Jeg tror, det bliver en kamp med nogle lange bolde fra Brøndshøjs side, hvor jeg skal være godt ud i mål, og så tage mig af dem. Så tror jeg, det bliver en kamp med mange dueller, og hård fight, og mange andre bolde, og der skal vi bare være klar. Og så når vi får bolden, så skal vi ikke smide den væk, så skal vi spille dem tynde i stedet for. Ja, det bliver det uden tvivl. Brøndshøj, de vil gerne spille noget fysisk fodbold, og det skal vi være parat på. Så det bliver nok ikke så kønt, men intensivt bliver det vel.